Igen og igen peges der på den grønlandske folkeskole som det vigtigste sted at sætte ind, hvis der skal skabes fremgang og velstand i det grønlandske samfund. I aften skal vi høre politikernes bud på, hvordan folkeskolen forbedres, for den udsættes gang på gang for kritik. Og så kan jeg byde velkommen til politikerne og til publikum her i GU i Nuuk. Og også velkommen til lytterne og seerne derhjemme. Der skulle være nok at tage fat i for politikerne. Folkeskolen har nemlig i den forgangne valgperiode været udsat for hård kritik, senest i en omfattende evaluering fra 2015. Der er nu gået 3 år, men evalueringen har været brugt meget lidt til at lave konkrete forbedringer ude i klasseværelserne. Det mener en adjunkt fra Elisabeth prøver også se med her. Det er meget svært at se, også når man skal kigge på den nye uddannelsesreform, de er ved at lave, de er ved at arbejde på. Så går den jo meget ud på organisatoriske ændringer, samle majoriak og folkeskolen, sådan så der bliver mindre overgang. Det er der også brug for, men evalueringen synes jeg pegede på nogle andre ting. Michla Glennert arbejder med folkeskolen i sit Ph.D.-projekt, og hun synes, det er ærgerligt, at politikerne ikke har brugt evalueringen fra 2015 noget mere til at gøre folkeskolen bedre. I stedet har politikerne sat gang i arbejdet med en helt ny reform af folkeskolen, og det er en klassisk fejltagelse, forklarer hun. Historisk set så har man haft den her arbejdsmåde, at man har siden 80'erne, hvor man hjemtog området, så har man lavet den ene store reform efter den anden, og så går der cirka 10 år, og så finder man ud af, at det her det gik ikke så godt, så skal vi lave en ny reform. En af de overordnede konklusioner i evalueringen fra 2015 var netop, at lovgivningen omkring den gode skole var hensigtsmæssig, men lovgivningen blev ikke fulgt. Politikerne har altså ikke formået at få deres skolelovgivning til at virke ude på skolerne. Der er ikke tydelige indikationer på, at man har brugt kræfter på implementeringsdelen, som jo er den allervigtigste del i en reformproces. Doris Jacobsen fra Siumut, lad mig begynde hos dig. Du har jo siddet som naalakkersuisoq for det her område blandt andet. Og hvad er det, der skal få vælgerne til at tro, at en ny reform af folkeskolen og uddannelsessystemet, den kommer til at virke, når vi hører her forskeren fortælle, at det er faktisk noget, man har forsøgt flere gange? Jamen, først vil jeg gerne sige, at jeg er glad for, at der er flere, der færdiggør deres folkeskole, og der er flere, der kommer videre til det videregående uddannelser. Men der er stadigvæk alt for mange, der ikke går videre efter folkeskolen, og derfor, når der har besluttet sig, det vil så sige, at Siumut og Inuit Ataqatigiit og Partinadera, at vi skal lave en ny uddannelsesreform, fordi at på nuværende tidspunkt er der rigtig mange, der ikke går videre på grund af sprogvanskeligheder, men også på grund af de sociale problemer. Og den igangsatte uddannelsesreform skal sikre et sammenhængende uddannelsessystem, så alle børn og unge kan få mulighed for at få kompetencegivende uddannelse. I dag er der mangel på uddannet personale på områder i samfundet. Og der er mange unge, som ikke kommer videre, som jeg lige har sagt, i uddannelsessystemet. Og vi er bevidst om, at denne problemstilling, og mener derfor, at det igangsatte reformarbejde skal medvirke til, at flere unge påbegynder en kompetencegivende uddannelse. Okay, men det som vi hører også forskeren sige, og det hun mener, det er, at det er okay at lave den her fokus på overbygningen fra folkeskole til det videregående uddannelse, fordi der er nemlig mange, der ikke kommer videre, men det grundlæggende problem, årsagen til, at de ikke kommer videre, det er de manglende fagkundskaber. Hvad vil I gøre for at styrke elevernes læring i løbet af folkeskolen? Derfor har vi også inkluderet de forskellige interessante organisationer, for eksempel IMAG og GE og SEK og til referencegrupper, men også at kommunerne har selv valgt deres medlemmer til de der arbejdsgrupper, som skal arbejde med den nye reform.
Og det kommer til at evaluere det positive inden for det officielle, de gode sider, men også negative sider. Og det kommer til at lave nogle politiske anbefalinger, som vi kommer til at beslutte til sidst politisk. Og vi har jo også haft et forslag til en Ataturks-lov om folkeskolen i efterårssamling. Så man kan sige, at vi gør noget for at forbedre vores folkeskole lige nu. Og vi kan bare tage et eksempel. Vi har digitaliseret vores skolebøger, og vi har også implementeret trintesterne. Så der er trintester hele vejen. Og Mihlara har jo ellers sagt, at man har også fjernet den effektmålinger. Det er ikke rigtigt. Naalakkersuisut varetager samtidig opsamling af viden herunder gennem evalueringer og effektmålinger og formidling af viden med henblik på at styrke kommunalbestyrelsernes indsats på folkeskoleområdet. Tak skal du have. Vi vender lige tilbage til effektmålingerne lidt senere. Lad mig lige hoppe over i den her afdeling. Sofia Geisler fra Inuit Ataqatigiit. I har jo siddet med i koalitionen, som vi hører Doris Jakobsen fortælle her. Hvorfor skal vi tro på, at en ny reform det vil hjælpe folkeskoleeleverne? Det er værd at bemærke, at den evaluering, der blev foretaget i 2015, peger på, at den rejser ikke nogen kritik af folkeskoleloven, og den rejser ikke kritik af Atuarfitialak-modellen. Den viser tværtimod, at der er plads til forbedringer i forhold til at tage ejerskabet til den her folkeskole. Evalueringen viser, at den her ansvar for, at det her Atuarfitialak bliver forbedret og gennemført efter hensigten, at den kunne godt blive taget op. Jeg samler lidt, at vi diskuterer den fælles ansvar, der er omkring at løfte Atuarfitialak. Det vil tage tid at få opbygget en ny reform, som gør, at vi højst sandsynligt kommer til at tabe nogle mennesker på grund af det her reform. Og jeg tror, det er vores indtryk, eller det er vores holdning, at det ikke altid nemt at reformere sig ud af et problem, fordi så fremt, at det er fordi, at vi ikke har taget ansvar til os at få bygget en folkeskole op. Loven er god nok, folkeskolen er god nok, men vi er nødt til at snakke med kommunerne, for det er jo dem, der skal føre loven ud i livet, om den bliver gennemført efter hensigten. Jeg tror ikke, at den bedste løsning er at reformere os ud af det her problem. Jeg tror, at evaluering har så meget indhold, som kunne tåle at blive fulgt op, uden at vi skal vente på 3-4 år på det. Og kan du komme med sådan lidt mere konkret i forhold til, hvordan skaber man den her fælles forståelse, som hun også taler om, der er behov for hos departement, hos jer landspolitikere og så ude i kommunerne, som står med problemerne til daglig? Evalueringen peger jo på, at der er et område, som trænger til meget stort fokus, og det er forbindelsen til relationerne til forældrene. En stor del af forældregruppen, som ikke er med til at løfte det ansvar at gennemføre, eller at få forsikret, at børnene får den bedste uddannelse ud af Atuarfitialak, fordi der er der jo rammer for. Lovgivningen er sat sådan, at der er gode muligheder for at få en god uddannelse ud af Atuarfitialak. Så det er os som landspolitikere, det samme kommune, som jo er den, der skal føre loven ud i virkeligheden, som sammen skal sætte os ned og få sat mål for, hvordan gennemfører vi det her, uden at skulle lave endnu et reform ud af det. Godt, så mere samarbejde med kommunerne hører jeg fra Sofia Geisler. Hvad siger du, Anna Wangenheim fra Demokraterne? Hvad mener du om den her sag? For det første, så vil jeg lige sige, at jeg synes, det er bekymrende, at koalitionerne her modsiger hinanden i forhold til at få skabt en ny reform. Det synes jeg godt nok er et tegn på politisk svaghed. Når det er sagt, så synes jeg, at den rapport, der er kommet ud her, giver et rigtig godt fingerpeg omkring, at der er noget, der er helt galt. Det vil sige, at man har ikke lavet en eller anden form for implementeringsplan, hvilket man jo skal, når der bliver oprettet en ny reform. At gå ud og lave en ny reform vil jo ikke løse noget som helst. Der kommer vi ikke til kernen af problemet. Det, der er brug for, det er, at vi skal have en tydelig politisk ledelse,
der viser en klar retning af, at vi er både nærværende, men også har lavet en klar rollefordeling af, hvad er det, skolerne skal, og hvad er det, skolebestyrelserne skal, og hvad skal inspektørerne, og hvad er naalakkersuisuts rolle i det her? Lad mig så lige tage den over til Partii Naleraq her, Pelle Broberg. Hvad er jeres bud på at skabe bedre forhold ude i klasseværelserne, så vi får forbedret resultaterne hos eleverne, og de kan bruge deres folkeskole til noget? Til at begynde med vil jeg starte med at rose IMAK, fordi jeg kan høre, at de er nået frem til alle partierne, og alle partierne sådan set er enige om, at vi skal gøre noget for folkeskolen. Og et af måderne er at tage IMAK med på råd, fordi det er trods alt dem, der skal have med børnene at gøre. Vi har det sædvanlige trummerum, som vi altid ser med politikere, når vi ikke rigtig ved, hvordan vi skal gøre tingene konkret. Fordi vi er ikke lærere. Vi skal udstikke rammebetingelserne for befolkningen, når vi skal sidde i en attirstøt. Derfor så er der også behov for at kigge på nogle af de mere grundlæggende ting, såsom selve, nu siger Sofie, at loven er god nok, men der er måske plads til forbedringer i den, fordi at den netop måske har sat barren så højt, at kommunerne ikke kan følge med. Der er nok flere herinde, der har siddet i klasseværelse 2. juni, høj solskin, eller endnu værre, 15. august, og forældrene er taget på rensjagt. Det kunne måske være på sin plads at begynde at kigge på, skal vi også holde eleverne indendørs heroppe i Grønland, eller skal vi begynde at tilpasse dem lidt til naturen, og måske på den måde reducere den tid, de er inde i et klasseværelse, fordi det nytter ikke noget at tvinge dem til at holde dem inde i et klasseværelse heroppe i naturens land. Så det er et af måderne, vi kan begynde at komme videre på, udover selvfølgelig, det skal løses sammen med både kommuner og fagorganisationer. Men tror du, at det kan lade sig gøre og forbedre deres færdigheder ude i naturen? Kan man lære matematik og den slags færdigheder derude? Jeg tror også, der er rigtig mange, der har påpeget, at der er folk, eller børn hedder det, med adfærdsproblemer, ADHD-lignende. Ja, jeg tror meget af det kan løbes af, hvis man kan sige det på den måde groft, ude i naturen. Det ene udelukker selvfølgelig ikke det andet. Så ja, det kunne være en god mulighed. Så springer vi lige over til Anders Benjaminsen fra Nunatta Riddarnai. Hvor står I hen her i folkeskolespørgsmålet? Hvad vil I gøre for at skabe bedre forhold i klasseværelserne? Vi fra Nunatta Riddarnai har altid vi har tænkt os, at vi bliver nødt til at tænke om igen. Man bliver nødt til at fjerne den der tjeneklasse, når man går ud fra folkeskolen. Man skal til at forlænge folkeskolen og for at løfte det hele. Vi skal jo også lige huske, at de 32 ansvarsområder, som skal til at indføres til Grønland, når en gang Grønland bliver selvstændig. Så vi skal også gøre os klar til, fordi vi ved, dem der kommer videre til uddannelsesinstitutter, vi ved, at halvdelen de dropper uddannelsen. Så I vil satse på, at et ekstra år i folkeskolen, det kan hjælpe? Ja, det kan være et år mere eller flere. Tilly Martinussen fra Samarbejdspartiet. Hvor står I henne i det her spørgsmål? Er det en ny reform af systemet, der skal til, eller vil I prøve at forbedre skolevæsenet på anden vis? Nej, altså det, som den evaluering peger på, det er jo, nu skal vi holde op med at reformere, vi skal holde op med at lave flere rapporter. Der er faktisk alle de værktøjer, som vi har brug for i Attuarfitjalek, hvis vi vil anvende dem. Der er meget hvide rammer, både for, hvad man kunne tænke sig at undervise i. Der er hvide rammer for, at man kan inddrage naturen. Faktisk så bliver der peget på et sted undervejs, at en del af bygdeskolerne føler, at de faktisk har svært ved at implementere det her tværfaglige noget, hvor man kan gå ud i naturen. Og det var faktisk ellers en del af det, der har virket tidligere. De ligesom havde en storyline, de var tværfaglige, de havde flere forskellige elever på det samme niveau, på de samme fag. Og altså, der er jo meget, meget vide muligheder for det, men det som konklusionen er fra den her rapport, det er, at vi får simpelthen ikke implementeret det. Kun 26% af alle lærerne får faktisk lavet handlingsplaner for børnene 2 gange om året, og får fulgt op på dem og bruger det som et arbejdsredskab. Det er jo sådan, så IMAK og GE nu er ude og råbe vagt i gevær, og de har kunne se en fordel i at slå pjalterne sammen, fordi at noget af det, som IMAK siger, det er, prøv at høre her, vi får proppet alt muligt ned i den her folkeskole her, hvor vi i forvejen løber bagefter, hvor vi i forvejen kommer til at mangle lærere, osv. osv.
Og vi mangler altså nogle fagpersoner til at kunne hjælpe med at lave de her tværfaglige ting. Der var også nogle bekymrende ting i rapporten, hvor der stod meget tydeligt, at lærerne faktisk ikke vidste, hvordan de skulle lave tværfaglig undervisning, og øjensynligt heller ikke ved, hvor de skal søge vejledning henne. Og hvad kan I som landspolitikere så gøre for at skubbe den udvikling på vej? Har I nogle forslag til det? Ja, altså jeg synes i hvert fald, at sådan noget som skole-hjem-samarbejdet er vi simpelthen nødt til at styrke, og det er noget, som man ofte siger, men en Reservik har faktisk lavet nogle håndbøger, som man kan bruge til det, fordi vi har jo både nogle socialt trængte børn, og man kan sige, at lærerne, de skal jo undervise. De skal være lærere. Og så er vi nødt til at have nogle socialpædagogiske indsatser også i folkeskolen. Og så er vi også nødt til at få diskuteret, hvad er det for et niveau, vi gerne vil have, og hvor vi vil gerne styrke vores børn og unge. Igen, lovgivningen er faktisk noget nær perfekt til at kunne gøre sådan, som man gerne vil. Det er også et spørgsmål om skoleledelse, forældrene og politisk hold. Og nej, man skal ikke begynde at reformere en gang til. Det skal vi da ikke. Så skal vi vente 2-3 år længere på, at vores børn og unge får en ordentlig uddannelse. Det dur bare ikke. Hans Erik Jonathansen fra Adasut. Loven er næsten perfekt, hører vi Tilly Martinussen sige her. Hvor står Adasut hen? Hvad mener I? Hvad vil I gøre for at forbedre skolegangen for børnene? Ja, som Tilly siger, lovgivningen er god nok, og at officielles formål er god nok. Nogle af de ting, der er sat ind i programmet, bliver ikke fuldt helt ud i skoleledelsen eller skolesystemet. Derfor er vi meget interesseret i at forbedre nogle områder, som kan højne uddannelsestingene eller folkeskolen. Børnene skal også gerne ud og bruge mere tid til at have ude i naturen, for eksempel. Så derved kan man også lære noget andet, i stedet for at koncentrere sig om nogle ting, som ikke lykkes i det der reformarbejde, som også bliver nævnt her. Vi kan ikke altid lave en nyt reform hvert 10. år. Vi skal kigge nærmere på de ting, der lykkes for os, og derudover så skal vi også gerne vurdere, hvilken ting lykkes ikke for os i skolesystemet. Doris Jakobsen, vi skal kigge nærmere på de ting, der lykkes. Hvad siger du? Først vil jeg gerne sige, at hvem siger, at vi skal vente til den nye reform? Vi vil jo gerne styrke vores folkeskole. Og som sagt, vi har fremlagt et nyt Inatsisartut-lov i efterårssamling om folkeskolen, uden at vente på den nye reform, eller den kommende reform. Og det kommende Inatsisartut og Naalakkersuisut medlemmer har også pligt til at forbedre vores folkeskole. Så den økonomiske råd har jo også sagt, at landet har brug for reformer, og derfor er vi også i gang med at lave den nye reform. Og jeg ved, at jeg har haft møder med de forskellige organisationer, for eksempel IMAC og SIK og GI og så videre. Og det er enig i, at fordi landet har ikke råd, hvad siger man? Undskyld. Til at undgå den reform, eller vente. Fordi der er stadigvæk alt for mange, der ikke går videre på grund af deres sprogvanskeligheder og så videre. Derfor har vi også lavet en ekspertgruppe, altså ekspertgruppe, som består af 3 professorer fra Canada, Island og Danmark, men også fra Grønland, som kommer til at lave nogle politiske anbefalinger. Og det er rigtig vigtigt, fordi selvom jeg er glad for, at vi får bedre karakter, for eksempel i grønlandsk og matematik i bygderne, og dansk og engelsk i byerne, men så har vi brug for stadigvæk højere karakter. Altså, vi har brug for den sammenhængende uddannelsessystem, så alle børn og unge kan få en kompetencegivende uddannelse. Hvis vi lige vender tilbage til Mislak Lender, så anerkender hun også fuldt ud, at I gerne vil have en bedre sammenhæng i uddannelsessystemet. Og Økonomisk Råd, som du selv nævner, de påpeger så i deres rapport, at
det er alt for lang tid at vente med at tage beslutninger. Jeres arbejdsgruppe er først færdig næste år, og så går der måske 1 eller 2 år, før der ligger politiske initiativer på bordet, og derfra, fra de er besluttet, så går der jo yderligere år. Og i det tidsrum, der risikerer vi at tabe nogle årgange på gulvet. Og hvis man kigger på det forslag, som jo ganske rigtigt blev vedtaget her på eftersamlingen, så var der jo også nogle punkter, som blev pillet ud, netop med baggrund i, det bliver formentlig lavet om lige om lidt alligevel i reformen. Så er det ikke bare med at komme i gang og få nogle konkrete forslag på bordet? Hvad kan I gøre for at hjælpe folkeskoleeleverne? Jamen som sagt, den kommende uddannelsesreform kommer til at give vores børn og unge mulighed for at komme videre i de kompetencegivende uddannelser. Vi kommer til at lave nogle campuser i alle kommuner, og formålet er, at de kan komme ind til GUX eller erhvervsuddannelserne uden at ansøge først, fordi landet har brug for uddannede, og det kan vi ikke undgå. De kommende campusser kommer til at arbejde meget fleksibelt. For eksempel, hvis en elev kan ikke klare i GUX, så kan den vedkommende flytte til erhvervsuddannelserne. Og vi skal selvfølgelig støtte med deres svagheder. For eksempel, hvis en studerende eller elev har svagheder med dansk eller engelsk, så skal de have ekstra timer. Det er meget vigtigt at løfte dem, og bedre rådgivning. Vi vil arbejde med bedre rådgivning for vores unge, og vi vil gerne forbedre samarbejde med erhvervsvirksomhederne, så de skal være med til studerende som mentorer og så videre. Så bedre rådgivning, det er en del af svaret. Godt. Hvis folkeskolen skal lave bedre resultater, så bør politikerne følge til udviklingen tæt, som vi også kan høre, der er flere, der mener her. Derfor er det Mislaug Lennart, der forsker i folkeskolen, at politikerne i efteråret fjernede nogle specifikke krav i lovgivningen til netop at måle på, hvordan det går. Prøv lige at se med her. Det gør det jo lidt svært at træffe beslutninger baseret på viden, baseret på data, baseret på evalueringer, der viser et billede af, hvad virkeligheden er i klasseværelserne. Det ærger den Ph.D.-studerende, at kravet til bestemte målinger blev fjernet. Hun mener nemlig, at politikerne ikke behøver at rejse verden rundt for at finde ud af, hvordan folkeskolen kan forbedres. Der er nemlig mange velfungerende skoler her i landet, som man kan lære af, hvis man ellers følger med i, hvordan det går. Jeg synes grundlæggende, at man bør tage udgangspunkt i de skoler, der fungerer godt i Grønland, for der er mange. Der er rigtig mange gode skoler, og der er rigtig mange gode lærere. Hvorfor tager vi ikke udgangspunkt i, hvad de kan i den kontekst, de befinder sig i? Sofie Geisler, Inuit Ataqatigiit. I har også været med til at fjerne de her konkrete krav til effektmålinger i folkeskolen, som er meget vigtige for, hvis man skal kunne sige, om noget virker eller ikke virker. Hvordan kan vælgerne vide sig sikre på, at I virkelig er interesseret i at forbedre folkeskolen i den her kommende valgperiode? Jeg forstår det sådan, at den mulighed ikke er fjernet, men muligheden er der stadigvæk. Og vi ser ikke noget der er stadigvæk en mulighed, men der er ikke noget krav. Nej, men det er stadigvæk en mulighed. For man har ikke lavet det. Det er stadigvæk en mulighed, og det vil vi rigtig gerne kigge på og skulle indføre på sådan en måde, uden at det bliver brugt som en konkurrenceparameter. Målet må være, at det skal være et måleeffekt, der gør, at vi kan stille efter den højeste, hvad det nu I siger på dansk, højeste niveau. Så det kunne være en rigtig god mulighed at få sat sådan en ensartet over hele landet mål for den bedste resultat. Så lad mig lige hoppe tilbage til dig, Doris Jakobsen. Ganske rigtigt, kravet eksisterer stadigvæk, men de 8 punkter, som var førhen, de er der ikke længere. Hvorfor har I fjernet dem? Altså, det er ikke rigtigt, at det er blevet fjernet. Tværtimod har vi styrket vores evalueringer. For eksempel, når alle lærerne har pligt til at evaluere til det hver enkelte elev. Og Naalakkersuisut varetager også samtidig opsamling af viden herunder gennem evalueringer og
eftermålinger og formidling af viden med henblik på at styrke kommunalbestyrelsens indsats. Og det er nemlig fuldstændig rigtigt, at det er jo for at styrke kommunalbestyrelsen. Det er jeres ansvar. I skal samle data ind, så kommunalbestyrelserne har noget at forholde sig til. Og i 2016 kom det frem, at der var nogle af de her effektmålinger, var ikke blevet foretaget. Uddannelsesstyrelsen sagde, det er fordi vi ikke har haft ressourcer til det, men det stod jo i loven, at de skulle laves. Har I ikke lidt svigtet jeres ansvar i den her sag, i forhold til også at hjælpe kommunerne med faktisk at føre lovgivning ud i livet? Men jeg vil gerne sige, at vi har styrket, for eksempel alle trænerne har pligt til at vi har pligt til at trendteste alle hver enkelte trænerne. Derved har vi styrket vores evalueringer, og der skal man også kigge på, om hvordan vi kan forbedre undervisningerne. Ja, så det er ikke rigtigt, at vi har fjernet den effektevaluering. Så tager vi lige Sigurd. Undskyld. Anders, ja. Værsgo. Ja, Anders Benjaminsen fra Nunatta Riddarnai. Værsgo. Ja, vi har altid tænkt på fra Nunatta Riddarnai. Man har det svært til at løfte folkeskolen. Det er faktisk også derfor, at mange dem, der går ud, der har det svært til at komme videre til erhvervsuddannelser eller højere noget. For eksempel GO. Vi bliver nødt til at erkende, at den gode skole, som ellers har gode retningslinjer, men resultatet har jo vist, at næsten over halvdelen går ikke videre til uddannelserne. Det er så faktisk derfor, at vi skal til at tænke på, hvordan vi skal til at løfte bedre. Fordi man har jo svært til at man har jo svært til at tage den der beslutning, at hvordan er det nu, man skal måle? For eksempel, når man har fjernet den der testen, for eksempel. Det skal jo hele tiden følges med, så jeg synes faktisk, at den skal indføres obligatorisk. Anna Wanghang fra Demokraterne. Hvad siger I her? Vi fra Demokraterne mener, at effektmålinger de skal implementeres igen. Det kan ikke nytte noget, at når vi snakker selvstændighed, at landets skoler ikke engang har mulighed for at spare med hinandens kompetencer. Det bliver vi simpelthen nødt til at gøre bedre. Så derfor skal den genindføres. Og det synes jeg er bekymrende, at man ikke engang fra Naalakkersuisuts side har været klar over, at den rent faktisk var fjernet. Vi skal ind og have fremmet de her rollemodeller, som hver enkelte skole har. Og vi skal også ind og have fremmet kendskabet til, hvordan vi går ind og deler vores erfaringer med hinanden. Og det er ligesom, altså det er kernen i det hele. Det er, at skolerne indbyrdes på tværs af landet får mulighed for at spare med hinanden, og så deraf kunne komme ind og konkurrere i det hele, altså i hele verden, fordi vi lever i et globaliseret samfund, så vi bliver bare nødt til at erkende, at vi har brug for, at de har brug for at spare med hinanden, også for at udvikle. Og jeg vil sige, at det er forkert, hvis man mener, at landets skoler ikke skal konkurrere med hinanden. Folkeskoleloven er jo så bred, at hver enkelt skole rent faktisk har mulighed for at designe sin helt egen skole ud fra de værdisæt, skolerne har. Tine Martinussen, Samarbejdspartiet. Ja, altså hun peger jo faktisk på en ret enkel ting her. Hun siger, hvad med at kigge på de skoler, hvor det fungerer? Den her evalueringsrapport viser også, at der er de skoler, hvor Tuarfitjalaq bliver implementeret og bliver fuldt, og hvor man evaluerer og følger handleplaner, og der fungerer undervisningen, og der har man nogle gode resultater. Så er der nogle skoler, hvor man ikke følger de her effektive undervisningsprincipper, men som alligevel fungerer, og så er der ligesom de skoler, som halter et godt stykke bagefter. Noget kunne tyde på, at vi er nødt til at forenkle den implementeringsproces, som der er omkring de her værktøjer, som der er i Tuarfitjalaq. Og så er det ret tydeligt for mig, at silotænkning gør, at vi sådan står og skubber ansvaret frem og tilbage, og sådan står og skændes om, hvad det er for nogle tiltag, vi skal tage. Vi skal jo ned til grundværdierne, vi skal jo ned til grundkernen. Men hvordan kommer I den silotænkning til livs?
Jamen, altså, vi er 56.000 mennesker i landet. Det burde være ret nemt at sætte sig omkring et Skype-bord, om ikke andet. Politikere og skoler osv. Og så kunne det faktisk også tyde på, at kommunernes forvaltninger, hvor de kun har 1 eller 2 medarbejdere til at løfte de her områder her, kunne bruge noget hjælp fra centralhold. Og der kunne man jo sige, altså, det kunne man jo sagtens indføre fra politisk centralhold til hjælp med implementering af Dwarfit-Tialek. Pelle Broberg og Bartin Alarak, den tager vi lige. Der er måske brug for, at der bliver løftet noget mere fra centralt hold, i stedet for ude i kommunerne, hvor de jo måske forståeligt nok er lidt presset i forvejen, og det er også det, som står i evalueringsrapporten, at kommunerne får ikke løftet den her strategiske, pædagogiske ansvar, som de har. Hvad siger du til det? Jamen, det er en af de kritikpunkter, jeg er også blevet mærke i, at selvfølgelig halter nogle af kommunerne bagefter, fordi mange gange drejer det sig om penge, og så er vi hen ved noget af det, som der blev snakket om før. Databaserede beslutninger. Det er noget, vi ellers godt kan få allerede i dag. Fordi det er jo op til skolerne at snakke sammen. Præcis det, som Tilly hun efterlyser. Lad os nu få fjernet nogle af de siloer. Det burde ikke være nødvendigt at lovgive om, at folk skulle snakke sammen, hvis man kan sige det på den måde. Jeg er godt klar over, at vi har en persondatalov, hvor de ikke kan videregive følsomme oplysninger. Men hvordan de implementerer, hvordan de lærer deres fejl, fordi det er især den med, hvordan de lærer deres fejl, som er vigtigt at få videregivet mellem skolerne. Så der vil jeg helt klart opfordre til, at vi i fællesskab får kigget på, hvordan får vi det koordineret for den, så de kan få det til at lykkes alle stederne. Doris Jakobsen, du får lige det sidste ord i den her runde, og jeg vil godt have, at du fortæller lidt om, hvad vil Siumut gøre for at mindske den her silotænkning, som også Misla Dennert også påpeger i forhold til. Hvis vi tager det eksempel, at med reformen i 2002, så blev det indført, at IT skulle være en del af undervisningen. Og først i 2018, 16 år senere, så indfører man IT-pædagogik som et fag på Linja Fisuak. Der er simpelthen brug for et fælles ståsted. Hvad vil I gøre for at opnå det, eller er det noget, I vil arbejde for i den kommende valgperiode? Nu har vi jo lige lavet en digitaliseringsstrategi, IT-strategien, som kommer lidt for sent til den valg. Men så vil jeg også sige, at alle skolebøgerne er blevet digitaliseret, så man kan sige, at vi har arbejdet de anbefalinger fra de evalueringer. Og så vil jeg også markere til demokraterne, har nu sagt igen, at de ikke er enige med, at den effektmåling er blevet fjernet. Nu har jeg jo lige sagt, at den ikke er blevet fjernet. Så vil jeg gerne bare sige, eller opfordre dem til at læse Inatsisartut-lov om folkeskolen, paragraf 36 og stykke 3. Der står stadigvæk effektmålingerne. Også bare lige for at præcisere det, så kan vi lige nævne, at ja, der er stadigvæk krav om at lave dem, men det, der bekymrer Misla Dennert, det er, at de kan selv vælge, hvad I vil måle på. Og det er det, der bekymrer hende. Okay? Er du enig i den betragtning, eller? Bekymring. Hun er bekymret for, at man har fjernet de der præcise punkter, der stod, hvad man skulle måle på i forhold til, nu står der, I skal lave effektmålinger. Hvad vil I så gerne måle på? Altså, det jeg vil gerne sige, det er, at vi har styrket vores, hvad siger man, vi har styrket vores evalueringer og effektmålingerne og formidling af viden med henblik på at styrke altså skoleområdet og kommunalbestyrelsen. Så det er ikke rigtigt, at vi har fjernet disse ting, men tværtimod har vi styrket at Dwarfit-Tialek-skolen. Og vi har arbejdet med rigtig mange ting. For eksempel, der vægter vi meget på tidlig indsats. For eksempel, 3. klasserne bliver testet. Alle 3. klasserne bliver testet i Grønland, så vi kan arbejde med... Ja. Og så alle trinerne bliver testet, for at, så vi kan styrke dem med deres sværsider. Nu får vi lige et aller sidste ord i den her runde. Ja. Hans Erik Jonas Hansen, værsgo. Ja. Ganske kort. Ja. I skal ikke glemme, at det slutter. Vi skal også sige noget. De der effekttester, de blev jo taget væk i 2017. Og nogle af testerne indeholder jo også de ting, der bruges i andre lande.
de tester, de skulle også tilbage til de grønlandske børn, så de kunne forstå, hvad det drejer sig om. Godt. Nu skal det handle om, hvordan politikerne får inddraget forældrene bedre i folkeskolen. Skal man lære noget i skolen, så er det vigtigt, at forældrene sørger for, at børnene er i stand til at gå i skole, og det kniber det desværre gevaldigt med. I den store evaluering af folkeskolen fra 2015 svarede over halvdelen af de interviewede lærere, at uhensigtsmæssig og negativ opførsel fra eleverne er blandt folkeskolens allerstørste udfordringer. Nu kan jeg byde velkommen til dig, Bodil Kleist. Du er til daglig lærer her på USK i Nuuk. For 3,5 år siden under den sidste valgkamp, der stod du faktisk også i studiet sammen med en masse politikere og diskuterede folkeskolen. Og du fortalte om, hvordan livet var ude i klasseværelset, om at der er problemer med eleverne og manglende engagement fra forældrene. Hvordan står det til i dag? Kan du lige prøve kort at fortælle os det? Ja, nogle af de største udfordringer og problemer, vi har i skolen, er stadigvæk, at vi har 26 elever i en klasselokale. Der er meget lidt plads til at udfolde sig, og så er der meget lidt plads til gruppearbejde, og sådan lidt interessante og sjovt undervisning. Vi har dårligt indeklima. Men i forhold til, hvis vi lige tager eleverne, hvad er det for en opførsel, du oplever fra eleverne, der kan være problematisk i forhold til den undervisning, du skal lave? Med hensyn til elever, som har svært ved at koncentrere sig, dem har vi en del af. Og specielt i de større klasser, elever, som har svært ved at se, at folkeskolen er vejen til et bedre fremtid. Og vi har elever, som forsømmer meget, som kommer bagud fagligt. Og vi har mange elever, som kommer dumpende ind efter de har ringet. Det vil sige, at de kommer for sent om morgenen. Og så har vi mange elever med særlige behov. Det vil sige elever, som har svært ved normale rammer og regler og omgås andre elever. Elever, som har indlæringsvanskeligheder, og elever, som har brug for støtte, som ikke har støtte. Det er alle de elever, som vi har i en klasseværelse. Men hvis vi også fokuserer så på urolige elever og så videre, hvordan er engagementet så fra forældrene i forhold til at løse de her problemer? Heldigvis er de fleste forældre engageret og kommer til vores forældremøder. Men der er altid en klasse på omkring 24, vil vi sige. Der er altid sådan 4-5 forældre, som vi har svært ved at nå, og deres børn er så dem, som ofte har brug for noget særlig omsorg og særlig form for undervisning. Tak skal du have, Bodil Kleist. Godt. Lad mig lige begynde over ved dig, Sofia Geisler fra Inuit Ataqatigiit. I sidste valgperiode diskuterede vi også det her problem med urolige børn i klassen og manglende engagement fra forældre, og der er blevet også lagt en del over på forældrenes skuldre. Vi ved, at i Grønland er der mange, der har sociale problemer, og det møver sig ind i klasseværelserne. Har I nogle konkrete bud på, hvordan at I kan styrke forældrenes engagement og afhjælpe det her problem? Ja, det har vi. Der er 2 ting, som vi rigtig gerne vil få fremhævet. At det er vores politiske mål, det er, at med henvisning til, at de første 3 år har så stor en betydning for et senere skolegang, så vil vi rigtig gerne, at der indføres en 2-lærersystem, hvor den ene ikke nødvendigvis behøver at være en lærer, men det kan være en socialpædagog, som kan gå sammen med en lærer i de 3 første år af et barns liv i folkeskolen. Og så vil vi rigtig gerne, at antallet af skoleelever falder fra 26 til 18, og selvfølgelig også, at der bliver lavet en bedre fysiske ramme for skolen. Det koster selvfølgelig nogle penge, og det er derfor, at det er utrolig vigtigt at inddrage kommunerne
og det er rigtig vigtigt at inddrage lærerorganisationen og selvfølgelig også erhvervet for at finde en fælles løsning på det. Det kunne være, at det kunne være en rigtig god idé at få lavet nogle trivselsundersøgelser på skolerne, som kunne danne grundlag for en plan for, hvordan håndterer vi det her. Det andet det er, at fordi at vi ved, at der er så mange børn, der desværre ikke har det så godt, kunne vi forestille os, at man indfører en form for en livets skole, hvor forældrene kommer til undervisning i at blive bedre forældre. Og det kunne godt være en løsning, som inddrager et rejsehold, der er på stederne i samarbejde med skolerne, stederne en uge ad gangen og gennemføre en undervisning for forældre. Og det er med henvisning til, at det er utrolig vigtigt med en tidlig indsats med det formål at få forældrene og barnet til at fungere i bedre rammer. Bare lige ganske kort. Vi kender jeres forslag om at sætte klassekvotienten ned, altså færre elever ind i klasseværelserne, men vi ved jo også, at her i byen for eksempel, der er der jo en grund til, at der sidder mange elever i klasselokalerne. Det er simpelthen fordi, at skolerne er ikke tilstrækkelige nok, og det er jo også noget, der har været selvstyrets ansvar gennem mange år. Så nok med, at du siger inddrage kommunerne, men vil I også hjælpe kommunerne med at finansiere det, hvis I nu sætter klassekvotienten ned og tvinger kommunen til at bygge adskillige nye skoler? Altså det her er jo ikke et spørgsmål om at tvinge kommunerne til at bygge. Det er jo et spørgsmål at have en dialog om, hvordan sikrer vi det bedste rammer for børnene. De 10 år, som er så vigtige i ens liv. Anders Benjaminsen, vi hørte Sofia Geisler tale om, at måske skal forældrene på skole. Hvad siger Nunatta Riddernej? Hvad kan I gøre for at hjælpe forældrene? Fra Nunatta Riddernej, vi har tænkt også, at vi skal bruge den viden, som er brugt fra politiets side. Man starter en samtalegruppe, hvor der er uddannet socialrådgiver og de andre, som vedrører dette. Det kan da godt være et seksuelt misbrug eller noget helt andet. Så derfor man skal til at sætte en gruppe på alle byer, hvor man hvor man snakker disse problemer med forældrene og lærerne og de andre, så der kan tages rigtige beslutninger derfra. Jeg skal også lige tilføje, at vi har et stort problem her i landet angående sociale problemer. Så faktisk især efter disse store kommuner blev indført, fordi også borgmesteren kan jo ikke bare komme over til skolen længere. Fordi skolen er jo på et andet by, for eksempel. Det er også lige noget, der skal tages rigtigt. Anna Wangenheim fra Demokraterne. Der er flere bud her, men noget mere støtte til forældrene. Hvordan ser Demokraterne på det? Vi fra Demokraterne ser jo gerne, at vi skaber de ressourcestærke børn i samarbejde med skolerne og hjemmet. Og det vil vi gøre blandt andet ved at stille et forslag om, at vi skal indføre nogle relationskontrakter. Det vil sige nogle kontrakter, der binder lærerne, skolen og forældrene og barnet i samarbejdsøje med for at fremme elevernes motivation for det her, altså skoleforløbet. Men også over for lærerne at gøre. Altså, de skal undervise. Lærerne skal være ansat til at undervise. Og samtidig så vil vi gerne have socialrådgiverne ud i skolerne. De skal ikke putte i kommunerne og så lave papirarbejde. De skal ud og være opsøgende, så lærerne kan få den fornødne ro til at lave den undervisning, børnene har krav på. Er I villige til at hjælpe kommunerne som også med ressourcer, hvis der bliver stillet yderligere krav i forhold til socialrådgiver og så videre ude på? Det er vi i hvert fald. Vi har set, hvor mange penge, der er blevet brugt til forfatningskommissioner, og vi har set, hvor meget der er blevet brugt på partistøtte, og det viser jo så fra vores side af, at vi sagtens kan prioritere midlerne på en anden måde, og på en meget bedre måde. Tilly Martinussen fra Samarbejdspartiet. Vi kender de her sociale problemer. Det gør det svært. Det er naturligt, de kommer med ind i folkeskolen. Hvad er jeres bud på at støtte forældrene noget mere, og dermed også hjælpe børnene? Det er at skabe nogle uformelle rammer
hvor man får noget kontakt, om det er miljøarbejdere, eller om det er socialpædagoger, eller om det er lærerne selv. Det er jo forskelligt fra by til by, også alt afhængig af, hvor stor den er. Men at tro, at man kan tvinge de her forældre, som har begrænsede ressourcer, ind i skolen, for at kunne anspore dem til at kunne motivere deres børn, det er simpelthen, det tror vi bare ikke på er muligt. Det vi tror på, der er muligt, det er at skabe en dialog, og at sikre, at skolen bliver et roligt og fredeligt sted for de børn, som har brug for det. Og så er vi bare nødt til at starte med tidlig indsats. Sundhedsvæsenet skal være med til at finde de børnefamilier, som er udsatte allerede fra starten af. Vi skal have meget bedre funding der, for det starter helt tilbage fra, at mor bliver gravid, og inden barnet bliver født. Det er, alle rapporter viser, at på yngste trinnet i folkeskolen, der skal være sat ind inden da. Hvis ikke der er det, hvis de har dårlige karakterer på yngste trinnet, så har de også dårlige karakterer, når de kommer ud igen. Hvis de er udsatte tidligt i livet, så er de også udsatte senere. Så det er en bred, tværfaglig indsats, som der skal til, for at vi sikrer de udsatte og de sårbare børn og unge. Og så skal vi ikke over i sådan noget kontrolsamfund. Altså, der er jo et eller andet fedt ved, at Grønland er sådan, som Grønland er. Altså, det vil sige, at vi har nogle mindre samfund, hvor man godt kan snakke med hinanden. Så det skal være et sikkert sted, hvor man for eksempel også kan lave sociale aktiviteter sammen. Det har vist sig tidligere ved nogle af bygdeskolerne, som har haft rigtig, rigtig gode resultater, at noget af det, de lavede, det var fritidsaktiviteter sammen med forældrene. De lavede sursat sammen for eksempel, eller de klippede påsketing. Altså, de lavede nogle sociale aktiviteter, og det taler ligesom lidt bedre ind i vores kultur, end hele den her kontrolting, fordi havde vi kunne kontrollere os ud af det, så var det jo lykkedes nu, kan man sige. Og hvordan kan du så som politiker, hvordan kan I sikre jer, at hvordan vil I finde ud af, hvad der virker, og så brede det ud? Jamen, altså som forskeren peger på, vi har jo drejebøger galore. Vi har jo drejebøger både i evalueringer, vi har drejebøger fra Ina Reservik, vi har drejebøger, hvor vi har, altså i de sidste 30 år, der har vi haft alle mulige undersøgelser og evalueringer, som både inddrager vores kultur, og som snakker om, hvad det er for nogle sociale problemer, der er, og sådan noget. Nu skal vi bare have noget handling bag. Hans Erik Jonathansen, er der sut? Der skal noget handling bag, der skal ske noget på området for at hjælpe forældrene med at give børnene en god skolegang. Hvad siger I? Ja, for det første så er vi imod tolærersystemet, som Inuit Ataqatigiit foreslår. Men det kan vi også gøre noget andet. For eksempel, vi kan bruge mere det system, der bruges med familieklasse, hvor forældrene også kommer til skolen sammen med børnene. Og det skal vi også gerne bruge flere skolefiger rundt omkring hele systemet, hvor man også kigge nærmere på, hvilket område der bliver, som også i indslaget sagde, de byer, skoler, bybyer, skoler, de lykkes for den. Hvorfor bruges det ikke andre steder? Det er sådan nogle ting, man skal også overveje, at bruge noget mere i det der arbejde for at overkomme de store problemer med at styre børnene til dagligt. Pille Broberg, Batin Alarak, hvad er jeres bud på at afhjælpe de her sociale problemer, som kommer med ind i folkeskolen? Hvis jeg lige må tage den i 2 tempi. Det ene, det er, der steg virksomhedsmanden i mig af, da jeg hørte begynder at blive snakket om kontrakter mellem lærere, forældre, elever. Det er, nu er vi over i en fabrik. Jeg er godt klar over, at demokraterne godt kan lide økonomi. Det kan jeg også godt. Men en skole, det er der, hvor vores fremtid skal vokse op i trygge rammer. Der findes i forvejen noget, der hedder en lovgivning, hvor det er krævet, at folk skal gå i skole. Vi behøver ikke ligefrem lave kontrakter med den. Hvordan skal en eventuelt straffelse for ikke at følge den være? Og som Chili påpegede, det er altså folk, der ikke har de største ressourcer, som havner derude, hvor deres børn ikke kan komme i skole på grund af forældrene. Men og hvad er jeres så forslag? Jamen, der var fat i noget af det rigtige. Det virker som, at vi ikke er klar over, at der er noget, der hedder en kollektiv hukommelse her i landet. Hvorfor kan vi ikke lære af de lærere, der er rundt omkring på kysten? Det virker som, at hver gang vi står her i et forum, så skal vi genopfinde den dybe tallerken. Der er altså mange lærere rundt omkring på kysten, som ved, hvordan det fungerer. Men de mangler det rette middel til at få bragt det ud, så de kan koordinere det.
Anna Wangenheim, du skal lige have en kort replik her, ganske kort. Philip Broberg siger her, det er virksomhedslogik, vi breder ud på befolkningen. De her personer, der taler om, vil alligevel ikke have ressourcer til at efterkomme de krav, vi vil stille. Hvad siger du? Det kan jeg altså ikke forstå, at de siger noget om, fordi den første rapport viste jo nemlig, at der var problemer med de her implementering af Adorf-Vitialek-princippet i det hele taget. Så derfor ved at lave de her relationskontrakter, betyder det netop, at barnet kommer i centrum, barnet bliver hørt. Hvad er det, du har brug for som barn? Det er jo ligesom princippet i det hele. Kontrakt skal ikke forstås som en fabrikkontrakt, men den skal forstås som, at barnet bliver hørt i det her øje med, og forældrene bliver også hørt, og lærerne bliver hørt, og vi skal have lavet en klar aftale, som er fuldstændig tilpasset det enkelte barn. Doris Jakobsen, Siumut. Nu går debatten her på, skal vi stille nogle hårde krav til forældrene i forhold til at lave nogle kontrakter og gøre det mere tydeligt for dem? Hvad er det betyder for børnene at gå i skole? Er det en vej, som Siumut er på vej, eller også kan gå? Videnskabelige undersøgelserne har jo vist, at de børn klarer sig bedre i folkeskolen. Er dem, der har faste rammer hjemme. Så forældrene har stor ansvar med deres børn. Og disse videnskabelige undersøgelser, vi bør lave nogle flere informationskampagner om, hvordan vi kan forbedre. Men så vil jeg også lige kommentere formålet med at reducere antallet af elever i klasserne. Formålet er ellers god nok, men vi skal også tænke på, at vi mangler allerede så mange klasser i Grønland, så problemet kommer til at blive større. Men så vil jeg også sige, at på trods af den positive udvikling i mange områder, så er der rigtig mange, der har problemer hjemme på grund af seksuel misbrug, men også på grund af vold og så videre. Derfor vil vi i Siumut vægte vi meget på tidlig alderorienteret indsats og tidlig problemorientering indsats og misbrugsbehandling og børns og læring og udvikling og uddannelse af fagfolk og evaluering af monitorering af måling af indsatser. Altså så skal man også tænke på, hvis vi vil forbedre børnenes resultater, der skal vi også meget fokusere på, der er nogle lærere, som underviser. Det skal være ganske kort, Doris. Som underviser i deres sværheder. For eksempel, der er nogle lærere, som ikke kan rigtig engelsk, men underviser i disse fag. Vi i Siumut mener, at vi skal mere vægte på at bruge lærerne med deres linjefag, så vores børn kan få bedre resultater i fremtiden. Tak. Og tak til dig, Bodil Kleist, fordi du kom forbi her. Ja, nu skal det handle om lærermangel. Det er nemlig et stigende problem. Netmediet Samitek AG kunne tidligere på denne måned oplyse, at der ifølge selvstyret er 246 ubesatte stillinger i folkeskolerne rundt omkring her i landet. Og lad mig lige begynde her, hvor vi sluttede sidste gang. Doris Jakobsen Jensen, Siumut mener, at en af måderne, man kan løse det her problem ved, det er at sænke optagelseskravene på Ilinniarfissuaq i forhold til at få flere igennem uddannelsen. Hvorfor er det den rigtige vej at gå ifølge jer? Det er ikke rigtigt, at jeg har aldrig sagt, at jeg vil gerne sænke optagelseskravene. Men det jeg har sagt, det var, at vi skal evaluere fordi at Ilinniarfissuaq har jo ændret på sine optagelseskrav, efter de har fået en kritik fra evaluering, som medfører færre studerende i Ilinniarfissuaq. Og Grønland har brug for flere og flere lærerstuderende, især når vi kommer til at mangle flere og flere lærere i folkeskolen. Især dem, der var blevet færdige i 70'erne, kommer til at pensioneres i de kommende år. Det vil så sige, 200 plus 300, det kommer til at blive omkring 500, over 500, men
der har man jo ikke sagt, at der er også nogle lærere, som døde, men også kommer til at døde, men også, at, som siger selv sagt, fra med deres job. At problemet kommer til at blive stort, og derfor mener vi, at Ilinniarfissuaq bør have pligt til at modtage flere lærerstuderende, hvis problemet skal ikke blive værre. Men betyder det ikke også lavere adgangskrav? Fordi der er vel en grund til, at man har jo strammet adgangskravene på Ilinniarfissuaq, har man jo handlet ret kraftigt på den evaluering, der kom tilbage i 16. Man har blandt andet skiftet ledelsen ud, man har strammet op for adgangskravene. Så er det ikke det samme? Hvis de tvinges til at optage flere, hvordan skal de kunne gøre det? Vi skal ikke sænke adgangskravene, men vi skal heller ikke sænke uddannelsesniveau eller kvalitet. Tværtimod skal vi arbejde for at forbedre folkeskole med lærerseminarium. Så skal man også tænke på, for eksempel, hvis vi skal sammenligne med de andre lande, for eksempel Danmark, der kan man tage merit bare for 2 år og blive lærer. Og de videnskabelige undersøgelser har jo vist, at børn lærer bedst med deres modersmål. Og når vi kommer til at mangle flere og flere lærere, kommer vi jo til at importere udefrakommende lærere. Så vil jeg gerne spørge, hvad er det bedste for børnene? Godt, lad os lige tage det spørgsmål og bringe det straks videre over til Sofie Geisler, Inuit Ataqatigiit. Hvad er det bedste for børnene her? Doris Jakobsen Jensen taler om at evaluere optagelseskravene i forhold til, at der skal altså flere lærere igennem den her uddannelse, og så står vi med et meget alvorligt problem om nogle få år. For det første så vil Inuit Ataqatigiit vil ikke på nogen måde nedjustere optagelseskravene til Ilinniarfissuaq. De skal have den samme kvalitet og krav til at kunne komme ind til læreruddannelsen, fordi lige så snart vi begynder at justere, så ved vi jo godt, at det går ud over folkeskolen, og det vil vi jo nødt have. Det at stå og mangle 500 eller flere lærere, det er altså lidt af et alvorligt problem, der gør, at vi bliver nødt til at sætte os ned og finde ud af, hvordan håndterer vi det. Det kunne jo meget vel være, at der er nogen i det her samfund, der efter en opkvalificering kan varetage nogle af lærerfunktionerne, men jeg tror, at vi bliver nødt til at tænke på andre muligheder. Og hvad kan I komme i tanke om i altså lærer ude fra Grønland, eller fra uden for Grønland udelukker jo ikke det ene og det andet, men det kan meget vel være, at det er den vej, vi skal for at finde den rette kompetence til at sikre undervisning i folkeskolen. Og den tager vi lige over til Pelle Broberg, Bartin Alarak. Kan I gå med til for eksempel, at man prøver at tiltrække flere lærere udefra for at imødekomme den her voksende efterspørgsel, på grund af, at vi hører Doris Jakobsen forklare, at der er nogle store generationer af lærere, der snart går på pension, og vi har faktisk mangler allerede en del i dag. Ja, det kan jeg godt forstå, at det er en rigtig god løsning. Hvis vi har de behov, så skal vi selvfølgelig prøve at få den dækket. Fordi vi er inde i en ond cirkel lige nu. Vi har ikke eleverne, som skal ind på læreruddannelsen. Og vi får dem ikke fra læreruddannelsen over til at undervise til eleverne, hvis der ikke er nogen, der kommer ind. Den onde cirkel skal vi have brudt på et tidspunkt. Men så er vi nødt til at tage noget af det feedback, vi tager ind også fra dem, der gennemgår uddannelsen, dem, som har noget med den at gøre, hvor de siger, jamen, det er ikke engang kun folkeskolen, der har problemer. Det er også læreruddannelsen, hvor de hele tiden skifter pensum, hvor de ændrer den måde, man gør tingene løbende. De prøver lige så meget frem, som vi gør med folkeskolen. Og vi er jo på et eller andet tidspunkt nødt til at holde op med at prøve os frem, som der bliver sagt hele tiden med folkeskolen. Om det så er lærerne, eller om det er eleverne. Og hvordan kan I så bidrage til, at vi ikke længere skal prøve os frem? Hvad kan I gøre konkret for at imødekomme den her lærermangel? Jamen, der er ikke nogen nem løsning på det, fordi vi kan kun prøve at lovgive os ud af det, hvor vi sikrer, at alle holder den samme standard. Og der er jeg så med på, at vi skal ikke sænke karakterkravet, hvis man skal sige på den måde, for at komme ind. Det er, at vi er nødt til at holde en standard, og vi er nødt til at fortælle dem, hvad det er, de skal holde sig til år efter år efter år, indtil der kommer noget ny forskning, der viser, at de skal gøre noget andet. Anna Wangenheim fra Demokraterne, der skal lige ro på. Vi skal ikke lave mere om nu. Nu skal det køre videre. Hvad vil I gøre for at skaffe flere lærere? Der er 2 ting, vi kan gøre. Det er at lave en kortsigtet plan og en langsigtet plan. Den kortsigtede plan kunne jo være at få, ja, desværre bliver vi nødt til at hente arbejdskraft udefra. Vi har stadigvæk nogen, der skal have
Engelsk, dansk, fysik, matematik, alle de her fag, for vi har grønlandsklærer nok. Og på den kortsigtede plan er også, at vi kan indføre seniorordninger til dem, der allerede går på pension. Men på lang sigt, så har vi altså også som samfund ansvar for at gøre læreruddannelsen attraktiv. Mange lærere går ned med stress og psykiske men, fordi vi ikke er i stand til at anerkende dem. Det skal vi have gjort noget ved, og derfor skal vi også have løftet på det område og gøre det attraktivt. Anders Benjaminsen, Nunatta Ridonai. Det skal gøres mere attraktivt at være lærer. Hvad siger I? Ja, vi fra Nunatta Ridonai, vi har lige præcis tal, som vi fik at vide i det grønlandske udsendelse, det er 246 manglende lærere. Det er noget et stort problem, som vi kan arbejde med ved at bruge pædagoger eller medhjælpere til at implementere, til at løfte den store opgave ved sociale problemer og de andre, som Bodil har nævnt. Så derfor at jeg synes faktisk fra Nunatta Ridonai, at vi skal til at lægge en pædagog til ved siden af en lærer. Anders Benjaminsen, tak. Og for det andet. Ganske kort. Ja, vedrørende pension, som læreren får. Vi kan også lige tænke på, at den pension kan godt hæves lidt op, eller man kan snakke om læreren vil arbejde lidt længere, så vi beholder disse udlærte lærere. Godt, så lad mig lige fortsætte hen til Tine Martinussen, Samarbejdspartiet. Vi hører faktisk et par konkrete forslag bliver smidt på bordet her. Pædagoger ind i undervisningen, som måske kan hjælpe med at erstatte nogle af lærerne, eller supplere lærerne i forhold til, at der jo mangler nogen. Hvad siger Samarbejdspartiet til det? Er det en løsning, som I kunne gå med på? Jeg sagde jo tidligere, jeg synes bestemt, at socialpædagogiske indsatser er en del af løsningen. Vi er nødt til at tænke holistisk på det her, men vi er også nødt til at starte med det grundlæggende. Tidlige indsatser er noget af det, der støtter op omkring, at vi får en ordentlig skolegang. Noget andet, som der også bliver peget på meget tydeligt i den her evalueringsrapport, det er, at vi har brug for en mere synlig skoleledelse. Og i forhold til den der diskussion der omkring resultatkontrakter og sådan noget, det er jo i virkeligheden, altså det der i hvert fald blev sagt fra demokraterne af, det er jo det, som i virkeligheden er handleplaner for børnene, med barnet i centrum. Altså det vil sige, det eksisterer allerede, men folk bruger det ikke. Vi skal bruge e-learning, sådan så at vi kan få uddannede lærere til at støtte op omkring vores timelærer derude. Det er også noget, som lader vente på sig, selvom at vi har en IT-strategi og en ny IT-strategi. Og så skal vi lade være med at lave uddannelsesplaner hver andet år. Vi har en fra 12, vi har en fra 14. Altså, vi bliver ved med sådan at lave opfinde den dybe tallerken igen, som Pelle Broberg tidligere sagde. Og det bliver vi altså nødt til at lade være med. Og så skal vi sige velkommen til udefrakommende arbejdskraft i det omfang, hvor vi har behov for det. Det er vi bare nødt til. Godt, tak. Hans-Erik Jonas Hansen, er der sut? Vi må ikke glemme jer. Hvad siger I til det her spørgsmål? Er I med på at sætte eller evaluere optagelseskravene til uddannelsen og få nogle flere lærere ind på den? Vi skal ikke slække på kravene til læreruddannelsen. Det vil skabe en cirkel, som Pelle Broberg sagde tidligere på sin indslag. Men vi skal gøre lærerarbejdet attraktivt. Og vi ved jo, at mange lærere arbejder på andre arbejdspladser i stedet for at arbejde i skolen på grund af forskellige omstændigheder og måske på grund af stress, som findes i folkeskolen, på grund af dårlige rammer, hvor undervisningen kan ikke ske i god tone på grund af dårlig indeklima. Det til medfører det jo, at lærerne flytter fra skolen af. Derfor skal vi gerne få de der lærere tilbage, og dertil kan vi også måske overveje at højne som pensionsalderen lidt højere, og dertil udover vi ved jo, at pensionsudbetalingerne bliver lavere, når man tjener lidt som pensionist, så bliver det sat lidt ned forhold til, når man arbejder hen ad vejen. Dertil skal vi også kigge på det der system, hvor man taber ved at arbejde. De skal jo gerne betale at arbejde, uanset om man er ung eller gammel. Det skal kunne betale sig at arbejde. Doris Jakobsen, du får ganske kort det sidste ord her i aftens udsendelse.
Vi hører flere, som helst ikke vil have flere ind på læreruddannelsen. I hvert fald ikke, hvis det betyder, at man har slækket på kravene. Måske hellere udefra kommende lærere for at bevare en høj kvalitet. Er det den rigtige vej at gå og få presset flere ind efter din mening? Jeg synes, det bedste og det videnskabelige anbefaling, det er at bruge nogle lærere, som har modersmål. Så jeg synes, det er rigtig meget, meget vigtigt at prioritere det grønlandske sprog. Altså lærere, som kan grønlandsk. Fordi videnskabelige undersøgelser har jo vist, at man kan bedre lære med modersmål. Så ja, jeg prioriterer det som Natte. Det blev det sidste ord for i aften. Tak til politikerne, og tak til publikum her i salen. I morgen der er KNR tilbage med en ny valgdebat. Den her gang skal det handle om børns vilkår, og det bliver med mine kollegaer Walter Tonovski og Malou Pedersen. Det er samme tid og sted på gensyn.